Hej Søren. I dag der skal jeg vise dig, hvordan vi laver forsøg nummer 1, som hedder, når vand fryser til is. Og det vi skal bruge, det er noget salt og noget is, og så sådan en bære her, som vi skal lave det ned i, og sådan et her reagensglas og en spiritus, og så er det meget vigtigt, at man har briller på. Det er meget farligt forsøg. Først så skal vi bruge det her glas her, og det her is, og så hælder vi lidt op i her, fordi det er nemlig meget vigtigt. Og så putter man lidt salt i, cirka en teskefuld, men det, vi putter lige lidt i, sådan der. Og så putter vi mere i, og så skal vi faktisk have et eller andet til at røre rundt med. Det ved jeg faktisk ikke, om vi har. Sådan der. Og så putter vi lige lidt mere salt i. Og så putter vi lidt is i. Og så rører vi lige lidt rundt igen. Og så putter jeg bare lige det sidste is her i. Fordi så har vi cirka en kugleblanding. Og vi rører lige lidt rundt igen. Og så vi skal bruge noget vand. 5 cm. Og vasken den er herovre. Nå. Og 5 cm op. Jeg kan lade det sådan. Er det sådan her? Og den der. Det var for meget. Sådan der. 5 cm. Og så putter man den her. Nej, og så skal man holde den helt lodret, fordi så skal vi tegne en streg. Og vi skal nemlig finde ud af, om vandet vokser, eller om det falder. Eller altså om det bliver mindre, eller bliver større. Nå, det fryser. Okay, og så tager jeg lige en streg her. Sådan der. Så har vi tegnet en streg lige her. Og så putter jeg den her ned i. Jeg sætter den cirka i midten. Ja, og den her kuldeblanding her, den fryser ligesom lidt sådan. Okay, det her is her, det er så meningen, at det så skal gøre, at det her vand, der er hernede i det her reagensglas her, også skal smelte. Nej, skal fryse. Så det, altså den her lille ting her, der sidder hernede i, den fryser. Så ja. Ja, der er vand dernede i, det der lille hul, der er vand i. Og så... Ja, så vi vil lidt lade det stå lidt, og så vil vi vende tilbage. Velkommen tilbage. Det her vand her, det er ved at være frossen nu. Okay, jeg putter lige lidt ekstra is i og lidt mere salt på, for sådan lige at genopfriske den her kuldeblanding her, så den bliver ved med at være kold. Den er kold. Det sviger i mine fingre. Det er meget koldt, så. Så vi lader den lige stå lidt længere. Okay, det her man egentlig kan bruge det her forsøg her til, det er at fordi det her vand her, det frosner jo, og når is det frosner eller fryser, så udvider det sig. Og for eksempel i vandrør, det der rigtig tit om vinteren, når vandrør de springer, det er fordi at vandet udvider sig, og det simpelthen frosner inde i det der rør der. Også i klipperne, der når vandet det siver ned igennem klipperne, og når det så fryser, så sprækker klipperne nemlig, fordi at vandet simpelthen udvider sig. Så det er super smart det her. Nu mangler vi ikke særlig meget for, at det helt er frossen, så jeg putter det lige ned igen, og allerede nu er det ved at være sådan halvt over stregen. Så det er et godt tegn. Ja, det er faktisk ikke kommet helt over stregen endnu. Jo, det er. Det ved jeg ikke. Kan I se det? Prøv lige at jeg rører lige lidt mere rundt i det her, fordi det her, det gider faktisk ikke rigtig lige at virke. Det her, det fryser jo bare. Vi putter lige lidt mere is i. Because it doesn't work. Det du skal bruge. Ja, men det har jeg også
Så. Nu skulle det også gerne snart være frossen. Nu er forsøget egentlig færdig. Denne her kuldeblanding her virker super godt. Det her er frosset ned helt færdigt, og den er faktisk isen er vokset over stregen. Det er måske ikke sådan mega tydeligt, men hvis det nu er, men den var under stregen faktisk. Og så, ja, den er i hvert fald vokset en hel del, så det er bare super godt. Og forsøget er faktisk lykkes meget godt. Jeg var faktisk lidt nervøs lige til at starte med, fordi at vandet så stadig ud, at den var frossen hertil, så det stadig ud som om, at den var under stregen. Men det er den ikke mere, og det er bare super godt. Så mission completed.